Hvad så sammen? I dag, der skal vi lige snakke om min lillebror. Min lillebror, han hedder Oscar Senius Nielsen. Han er 9 år, og han vil prøve at gøre ligesom mig, starte på YouTube. Så nu får vi at se, hvordan det bliver. Så her, han vil gerne prøve at starte på YouTube. Hej. Hvad så? Så, ja. Så når han får lagt et par videoer ud, så sætter jeg lige hans kanal ind på min kanal. Og så, ja. Så kan I finde ham der. Og så sætter jeg ham, siger jeg lige, hvad han hedder, ind på en af mine videoer, eller sætter ham ned i beskrivelsen, eller et eller andet. Og så, ja. Så er det ikke. Så jeg siger morgen. Morgen.